Velkommen til Sneaker Shopping. I dag har vi besøg af Trier-brødrene, og det er henholdsvis Mikkel. Ja tak. Godt møde, chef. Og Emil. Goddag. Og vi skal selvfølgelig kigge på lidt sko til de to her. Jamen altså, nu snakker vi jo lidt om det der med, om vi har noget herindefra og sådan noget, ikke? Ja. Og der kan vi jo lige gå herhen af. Jeg har noget Air Force derhjemme. Ja, og det tror jeg alle har. Helt sikkert. Det er næsten alle har. Du har også Air Force. Jeg har jo en 6-7 par til at stå. Hold da kæft. Men sådan er det. Jeg tror, jeg har 3 på sko. Er det rigtigt? Ja, du har da ikke 3 Air Force? Nej, men ja, Altså, i din rotation, måske 4, hvis jeg også tænder min fake Crocs med. Ja. Jeg har Air Force sort. Okay, den sorte. Du kan ikke engang vide, eller hvad? Nej, men jeg føler, at jeg mangler en hvide. Det er også sådan en must, ikke? Så er vi allerede der, skal der en hvid til side, eller hvordan er vi ledet? Jeg skal have en hvid til side. Altså, der er jeg i hvert fald. Jeg skal have en hvid til side. Stolt til 42. Jannik. Jannik. Jeg skal lige bruge en 42 Air Force. Nu vil jeg sige, jeg har også et par hvide sko, men det er ikke Air Force. Og de er lige blevet mudret totalt til. Så jeg tror også, jeg er sådan, vi er ikke tvillinger for ingenting. Nej, du skal også have nogle Air Force. Jeg skal også have nogle Air Force. Stærk. Hvem skudstørrelsen? Er den samme, eller hvad? Jeg prøver gæt. Men det er det vel, er det ikke? Er det hele bare det samme, eller hvad? Tæt på. Ja. Okay, Jannik, jeg skal lige bruge et par mere. Ja tak. Men lad os da bare kigge lidt til højre for. Der har vi jo lidt vores, vi plejer at kalde det lidt en Randers-afdeling. Der får jeg et lille chok her. Hvad fanden er det der? Ja, altså jeg må ikke snakke grimt om egen produkter, men hvis jeg skulle snakke grimt om noget, så var det dem der. Det er Kanye West brand, Yeezy, og de har lavet den der foam runner, hedder den. Det er derfor, jeg vil sådan en slice også. Ja, lige præcis. Det Okay, hænger fordi lidt sammen i hvert fald. Dem kender jeg godt. Det er Yeezy Slice. Stærk, men du ved det ikke. Der ved jeg lidt der. Hvad hedder den her? Der er du oppe i det, der hedder Nike Dunk. Og Nike, de er ligesom kendt for primært 2 modeller. Det er en Nike Dunk eller en Nike Jordan. Det er nok deres 2 primære modeller, som de er kendte for. Nå, men jeg kan godt lide farverne, og prøv at se. Altså, det kan allerede se det. Ja. Det kan godt køre sammen, Helt ikke? sikkert. Men altså, når man lige så kigger på jer to, så synes jeg jo, ligner nogen, der går lidt pænere klædt. De ligner nærmest nogle forretningsmænd, så at sige. Ej, det ved jeg sgu ikke. Er der noget om snakken, eller hvad? Det ved jeg ikke, altså jeg tænker ikke så meget over det. Men jeg kan godt lide sådan nogle her, du ved, bare sådan køre habitbuks. Helt Og sikkert. så til et eller andet sådan. Fuldtidshygger. Ja, fuldtidshygger. Vi skal jo lige have det på det rene i forhold til seerne. Hvad laver I egentlig til hverdag? Hvad er det, sådan I beskæftiger jer med? Jamen, folk har jo måske set os på YouTube. Og dem, der ikke har, så laver vi YouTube. Hvor vi spiller og sådan lidt forskelligt. Ja. Og så kører vi noget merchandise også og sådan noget. Og så laver vi lidt investeringer, hister her. Okay. Lidt boliginvesteringer, sådan lidt sjovt. Men altså, de her Yeezy Slides, I har aldrig prøvet et par? Nej. Jeg finder lige et par til at være. Øjeblik. Jamen, jeg hørte også Dingo, han snakker om, at de skulle være gode. Ja, men hvilken farve vil du rock, hvis du var? Jeg vil have en eller anden basic farve, fordi det her, det er jo sådan noget outfit. Du skal ikke have den her. Sådan der. Jeg har en enkelt med. Prøv at stikke foden i. Det er godt nok en størrelse 43. Alle skal lige en størrelse op i dem her. Godt. Oh my goodness. Ja, det er lækkert, ikke godt? Ja, de er altså lækre. Prøv at, du skal også lige smide din, du skal også prøve. Men hvad med farvemæssigt, hvor er vi henne på skalaen her? Der er jo lidt at vælge mellem, kan man sige. Jeg tænker sådan noget som den her er sgu egentlig meget fed, er den ikke det? Jeg er helt klart de 2 base farver, der er de fedeste, Wow. mig. Ja, det er lækkert, ikke godt? Jo. Ja, jeg må tage den her. I må gerne finde sådan en her frem til mig. Helt sikkert. Ja. Og sådan en... nej, men så sådan en der. Sådan en der. Den her, den helt sorte. Ja. Yes, det vi kører. Ved du hvad, jeg kiggede på dem dernede, ikke? Og så tænkte jeg, er det rigtigt? Er det med sædesko? Prøv lige at overveje det her. Prøv lige at overveje. I skal lige få... Jeg aner ikke en skid om sko, ikke? Og så kigger jeg hurtigt her. Det ligner et Mercedes-logo. Jeg kan faktisk godt se det. Ja, men det er det ikke. Det er det ikke. Men det er bare en Jordan. Ja, men jeg giver dig ret. Men er det carbon? Ja, det er nemlig sindssygt. Du kunne den. Vanvittigt, du kunne det. Det der, altså, jeg har aldrig stødt på en, sådan, du ved, der ikke har kendskab til det. Det er My brother. Prøv hvis man godt kan lide biler og sådan noget, ikke? Og det kan I her næsten regne ud. Ja. Ej, men den er fandme fed, den her. Prøv, du skal også dyrke de der detaljer der. 2,4 er sådan en sko deroppe i 42. Ja. Nu vil vi lige sige, fordi kan vi lave sådan, at til sidst, ikke? Der skal I vælge mellem vores kreditkort. Og så skal den, I vælger, skal betale for begge. På et par eller på hele Hele lortet. Hele puljen. Ja. For vores Ja, begge. brødre. Så er det jo sådan lidt, om man vil risk it. Risk it Præcis. all, du ved. Det er lidt sjovt, så du vælger bare. Jamen, jeg skal dem her i 42. Helt sikkert. Jannik, et par All-Star i størrelse 42. Men drenge, jeg er jo næsten stolt over det til det næste område, vi skal hen til, fordi det er vores tøj. Det er Stossi. Det er Stossi. Og hvordan kalder I det egentlig? Er det Stussy eller Stossi? Jeg kalder det Stossi. Enig. Helt enig. Det ser ret fedt ud, synes jeg. Det er noget nyt, noget de har fået, ikke? Jo, det er sådan relativt nyt for os. Og jeg vil sige, den måde, vi ligesom har gjort det på, vi gider ikke at have det der er nemt at få fat på. Ligesom med vores sko, så er det de sjældne Stossi-items, vi er begyndt at samle ind af. Det er ikke bare Stossi, det er faktisk... Altså, det er svært at få. Det er minimum over et år gamle, de her pieces, vi har. Så du ved, de er svære at få fingrene i. Den her, altså... Altså, de er så sprøde, de er. Prøv at se den her. Og den farve her også, ikke? Ja, det er deres basic tee, den der. Helt standard. Det er Ja, bare en lækker farve. Men det er det, fordi jeg har kun meget få pieces, som er sådan meget, som har mange... Hvor der sker meget bagpå. Hvor der sker meget bagpå, Ja. ja. Så, og hvis jeg har noget, hvor der sker noget bagpå, så er det sådan lidt mere basic som den her, ikke? Så hvis jeg skulle have noget Stossi, så er det den her. Mega fede, begge to. Ej, den er fed, den der.
Skal du have noget størst, Emil? Ja, jeg skal sgu da. Jeg går nok tæt på at tage den her. Det er Uniqlo Kors, det der. Jeg ved Det er Kors. Kors, det er fedt. Lige præcis. I har måske set de store bear break. Vi har, du har noget bear break. Ja, det har jeg nemlig. Lige præcis, det er jo kunstneren der, og det er så fedt, når det er lavet med Kors. Altså, det er virkelig det, der Så gør nice. det er et Kors collab der. Ja, nemlig. Men Uniqlo, det er Jeg skal jo have sådan okay, det var hurtigt. Jeg synes, det er virkelig lækkert. Og så se bagpå, jeg ved ikke, om du så detaljerne bagpå, men de to. Nå ja, dem her. Ja. Lige præcis. Prøv at se. Det er jo også det der Ja. gensamt Kors. Fedt collab. Det eneste, der er med det, det er Uniqlo. Det er jo lidt H&M over i udlandet, så du er kvalitetsmæssigt. Så det er jo ikke Superliga, vel? Men altså, designet er fedt. Bare det er et collab med Kors. Skal sådan en? Ja, det skal. Jannik? Jannik? Er han overhovedet? Det er altså over for Jannik. Hvad skal jeg finde? Kors? Det vidste jeg ikke. Det er fandme nice. Kan du det godt lide? Ja, vi er faktisk ret stolte af, at endelig kunne præsentere det, fordi vi gider ikke have styrbillede. Så skal det ikke kun være det der med skoene, der skal være. Men det er hele outfit, du gerne skulle kunne få i sidste ende, ikke? Det synes jeg også er fedt. Det er en fed sektion, det her. Men det er nok lidt mere forår normalt sådan vis. Men er der nogen af dem, der sådan lige springer mere i øjnene end andre? Ja, men jeg synes, dem her, de er meget fede, faktisk. Ja, det er fandme. Ja. Og nu smadrer du det hele. Jeg smadrer det hele. Bare lad Jannik om det, fordi det er nok nemmest. Men det er faktisk en af de mest populære colorways nogensinde. Ja, den her UNC, den der. Og det er simpelthen fra University Carolina over i USA. Farven, det ligesom er opstået, ikke? Altså den der, vi snakker en sko, der koster mellem 4.000 og 5.000, det der, du har i hånden. Det er peberet, men... Vi begynder at bevæge os dagbag jo. Og den der ligner til forveksling rigtig meget. Ja, men den har lige gulddetaljen der. Og det er simpelthen det, der gør forskellen på de to. Der tror jeg, hvis jeg skulle vælge, så ville jeg køre med hvid. Altså bare den helt jeg vil også tage den der. Ja, jeg er helt sikker. så vil jeg gerne have den her. Jannik! 42, UNC, tak. Ja, tak. Det er til Emil. Jeg synes virkelig, den her over, den er fed. Der er mange, der tror, det er magi, og det er alle mulige super fancy. Det her, det er egentlig ikke så avanceret. Det er noget magnet. Det er simpelthen, det er ikke så avanceret som mange tror virkelig, det er noget helt sygt, vi er i gang i. Det er seriøst bare en magnet, og så skal den bare have et kærligt lille skub, og så kører den bare. Så er noget New Balance. Det er faktisk også her, de holder til her. Har du? Ja, det er faktisk begyndt at vokse på mig New Balance, synes jeg. Altså, jeg synes jo New Balance, det er for nice, og det er virkelig god kvalitet. Men hvis jeg skulle have noget, så skulle det ikke være den her facon her, så skulle det være sådan noget som den her. Og det er bare fordi, det er det, jeg er fan af. Men det føler jeg også, den den her er mest sikre. Er det ikke det? Ja, jamen, den er sikker. Det er det. Det er helt klart. Men jeg vil så sige, med årene her, der er sådan nogle farver i hvert fald fra New Balance, der vokser lidt på mig, og det er blandt andet sådan noget her. Men jeg synes, at farven passer til meget. Altså. Og det er nemlig også det. Prøv at se her. Det kunne fandme gå. Det er også godt, det der. Ja, det går faktisk. Det er faktisk sindssygt godt match, det der. Ja. Kan du have dem? Prismæssigt så er du i sådan noget 2200 sådan en der. Jamen, de kalder på mig. Jannik, 42 af dem her. Det her, det er her vores Wall of Fame, den holder til. Det er vores dyreste sko. Jeg ved ikke, om I er klar over, når swooshet vender omvendt, så er det Travis Scott, der har været med til at designe skoen. Og Travis' sko, de er jo... Altså, ja, de er ret hypede. Lige præcis. Ja, alle drømmer om at have dem, men ingen har sådan råd til det, som man kan sige sådan. Så, altså, hvis man skulle have sådan en Travis collab ting, hvad kan du så anbefale derfra? Vi gider ikke have noget dingo, han har haft på. Eller har, for den sags skyld. Ja, ikke også? Så vil du hellere gå en lidt anden vej. Altså, hvis du er rigtig bandit, så er du op og vælge. Det her er den første, han nogensinde lavet i en lav version. De er rigtig fede. Eller så er der dem herovre. Det er der, jeg vil smide mine penge, hvis jeg var dig. Altså, jeg kunne godt finde på at nappe de der... Har vi dem i 42 egentlig? Vi har. Okay, hvad med dem derovre? Et tak op. Der. Dem der, ja. De er dyre. Nej, det er de. Det var 18, ikke? Vi kan også lige, vi skal nok lige evaluere og så lige finde et eller andet samlet, men jo, en 18.000 vil du nok smide for dem. Og det gør måske ikke så meget, eller? Det kommer an på, hvad den samlede pris bliver til sidst. Helt simpelthen. Men har I den hjemme også? Vil du ikke lige tjekke, hvad vi har, så lige få lagt det ud. Men i forhold til al den snak, vi havde om Stossi, og det er ikke fordi, jeg vil prøve at fordi jeg tænkte også, jeg fik jo ikke engang taget noget. Nej, fordi jeg føler, altså, og du var lynhurtigt med Kors der, altså det gik drønstærkt. Den var jeg overrasket over at se. Så tager jeg sgu den her i medium. Det passer som ind, den tager det med. Reverse muffin til dig, no muffin til dig. Ja, yes. Det er 500 dyre, der er ingen i gang med. Men det er heller ikke noget, jeg kommer til at gå i særlig meget, vil jeg sige. Jeg har det totalt her. Det er højt. Okay. Oh shit. Er I klar? Ja, nej, jo. Det er gæt. Jeg tænker... Altså alt i alt, eller? Og det er 2 dyre, de kommer. Jeg gætter på 35. Jeg tror, det er mere. Det er mere, det kan jeg love dig. Det er det. Det her, det Det samlede beløb, det ender på 42.800. Og det er så, ja, det er jo os to til sammen. Men en af... Der er en af jer, der skal simpelthen lægge ud, eller hvad? En betaler for det hele. Men altså, drenge, så kan jeg ikke se andet for end et par kreditkort, der skal på bordet der, og han må kigge den vej, og så må vi finde ud af det her. Altså, er I sikre på, at I gør det på den her måde, eller hvad? Ja, vi gør det på den her måde, gør vi ikke det? Eller hvad? Det her kommer jeg til på. Så skal jeg stå med ryggen om, eller? Ja, vent derovre. Shit, mand. Kom nu. Må jeg vende mig om? Godt. Ja, Det sjove er, at vi har sådan lidt, vi har lidt ens kort, så vi kan ikke se med det samme, hvilket du vælger, så vi skal se. Det er Emils her. Ja, sjovt. Det må jeg ikke. let's go. Det er 42.800. Det ville være uhøfligt, hvis jeg stod og gjorde det for dig, men du får simpelthen lov til at lægge den på. Skal vi se her. 42.800 for hele lortet. Simpelthen gå igennem. Nej! Få det pakket lidt ned.
Ja. Jamen, vi vil fandme sige tusind tak, drenge. Har I overhovedet hænder til at shake hånder? Shake hænder. Det var fandme fedt, mand. Ses, drengene. Ja, vi ses.